Velfærdsstaten i Danmark. Jeg vil i det her lille indlæg fortælle lidt om velfærdsstaten i Danmark. Velfærdsstaten i Danmark hører under den velfærdsmodel, som bliver kaldt den skandinaviske, eller den socialistiske, eller den universelle model. Samme model findes også i Norge og Sverige. Hvad kendetegner så den danske model? I den danske model, der får vi stillet en masse forskellige serviceydelser til rådighed. Vi får stillet uddannelse som folkeskole, gymnasier og universiteter til rådighed. Biblioteker, sundhed, læger, sygehuse, børnepasning, som for eksempel børnehaver og fritidsordninger. Vi har ældreplejen, hvor der er hjemmehjælp og plejehjem. Listen er rigtig, rigtig langt for de serviceydelser, som vi alle har ret til. Udover de her ydelser, så sørger staten også for, at vi sikres økonomisk. Vi sikres, når det er, vi vælger at tage en uddannelse, at vi får SU imens. Vi sikres også, hvis det er, at vi går hen og bliver syge, så får vi sygedagpenge. Har vi ikke mulighed for at være på arbejdsmarkedet længere på grund af en skade eller sygdom, så får vi førtidspension. Går vi hen og mister vores arbejde, så får vi dagpenge eller kontanthjælp. Når det er, at vi bliver så gamle, at vi ikke længere kan være på arbejdsmarkedet, får vi efterløn og folkepension. Måden det her det bliver finansieret på, det er igennem skatter og afgifter. Det er sådan, at i Danmark, der jo flere penge du tjener, jo mere betaler du også i skat. Det her princip, det kaldes også for Robin Hood-princippet, altså at vi tager fra de rige og giver til de fattige. Man kan sige, at den velfærdsmodel, som vi kender i dag, eller den velfærdsstat, vi kender i dag, den er lidt under et pres. Grunden til det er, at velfærdsstaten er under et pres, det er simpelthen, at der er en rigtig stor generation af ældre. Det vil sige, at der er mange, der forlader arbejdsmarkedet, som ikke længere kan bidrage med nogle skattekroner til staten. Det gør også, at de nu skal på offentlig forsørgelse igennem folkepension i stedet. Derudover kan incitamentet for nogen simpelthen fra at være på offentlig forsørgelse til arbejde være så lille, at de simpelthen ikke har lyst til at arbejde. Og det gør så, at det bliver en hvilepude for mange, at de simpelthen bare fravælger at arbejde, fordi de alligevel modtager en ydelse fra staten. Til sidst er det også, at vi er begyndt at uddanne os i længere tid. Det vil sige, at det går længere tid, før vi kommer ud på arbejdsmarkedet, og det vil sige, at det går længere tid, før at vi kan bidrage med nogle skattekroner til statskassen. Måden, man kan løse de her problemer på, det er, at man kan hæve pensions- og efterlønsalderen, som vi faktisk allerede har set. Vi kunne sørge for, at de unge kommer hurtigere gennem en uddannelse.